Hej. Den her gang er jeg ude og lege lidt med lollipoppen. Her, det kikser lidt med kameraet, så jeg får kun lige hugget her fra Pileskov, men efterfølgende så kørte jeg til Bredsten, og der har jeg så et enkelt take også. Jeg mistet en fisk og fik de her to. Så en stille og rolig dag, men alt hvor man er ude, det er jo bare, altså det er jo bare sådan det skal være. Det drejer sig om at komme ud. Lollipoppen her, det er en ny gennemløber fra Waterstory. Det er et UL blink, og jeg har en beskrivelse af den i videoformat også, som jeg linker til nede i beskrivelsen, så kan I se hvad det er for noget. Udover det, jamen, så er der ikke så meget andet end at sige knæk og bræk. Det kan være, vi ses derude. Hej.